Studiegrupper og lektielæsning blandt byens ældre. Det er fremtiden i Aarhus. Venstres rådmand Christian Butte er i færd med at omdanne alle lokalcentre til folkehuse for at tiltrække helt nye målgrupper. Og han er allerede i gang. At vi har 37 lokalcentre, der for årsskiftet blev til 37 folkehuse. Folkehusene, det er i virkeligheden nogle fysiske rammer, som alle aarhusianere kan bruge. Jeg tror, mange har et billede af, at et lokalcenter, det var et sted for de ældste medborgere. Hvor man spiste tarteletter og drak sort kaffe. Den sorte kaffe skal fortsat være at finde i folkehuset. Men der skal også en anden slags kaffe til, for netop at tiltrække studerende. Det budskab vil Christian Butte arbejde på at få udbredt, i takt med, at de nye folkehuse bliver færdige. I det, som er et ældre center, at deltage og kunne købe mad og kunne lave aktivitet. Hvordan vil du få deres øjne op for det? Ja. Altså, der ligger en spændende formidlingsopgave der. Vi kan allerede se nu, eksempelvis Folkestedet, ikke, som ligger lige ved siden af Seersbyen, tæt på Vauxhall i, kan man sige, den unge del af Midtbyen, at der er faktisk en del unge, som kommer ned, som måske mangler et sted at læse, studere, holde møder med deres læsegruppe. Men det lyder igen rigtig spændende. Ja. Men det er jo ikke, altså, og jeg ved godt, jeg hænger mig stadigvæk lidt i økonomi, men det jeg tænker er interessant at vide, ja. Det er, hvordan vil I økonomisk set løfte den opgave, for det er jo ikke gratis at lave café, det er jo ikke gratis at omdanne alt det her. Hvordan skal det økonomisk set løftes? Det er et godt spørgsmål. Vi har 37 folkehuse, PT. Vi er lige ved at kigge på nu, hvor mange af dem har egentlig en, kan du sige, kvalitet, en beliggenhed, hvor de er der, hvor vi ønsker, de skal være. At vi er ved at overgå til de her folkehuse, og vi er jo stadigvæk, som sagt, arbejder stadigvæk på at finde en form. De første par folkehuse er allerede op at køre, mens Venstres rådmand er ved at lægge de sidste planer for, hvad alle folkehusene som minimum skal byde på for at trække yngre mennesker til. Det kommer vi til at tage også i en dialog med VIA og med de forskellige aktører, og så kommer vi til at kommunikere det helt bredt ud, når nu vi er lidt mere flyveklar. Vi skal videre nu her til noget andet, men lige igen meget kort. Ja. Nævn mig lige tre tilbud, som du vil indføre i de her nye folkehuse, der gør, at det vil blive attraktivt for studerende at henlægge deres læsegruppe til et folkehus. Ja. Tre ting. Vi skal have en café, hvor man kan få sin kaffe. Vi ved godt, at studerende har brug for kaffe, ligesom mange af os andre i vores arbejdsliv. Der skal også være mulighed for at få en god frokost. Så skal det være åbent og indbydende, og det skal være nemt at komme ind. Jeg forestiller mig, at man skal have måske en nøglebrik, så man også kan komme ind uden for åbningstid, hvis det er nødvendigt. Og så skal der være liv. Der skal være et miljø, hvor der selvfølgelig er plads til, at man kan få en stol og et bord, men hvor man også oplever, hvor er det her hus spændende. Når de næste folkehuse er helt op at køre, lægger TV Aarhus naturligvis vejen forbi for at teste de lune tarteletter med en kaffelatte til.